Hej og velkommen til endnu en episode af Minecraft. Og jeg har en lille gæst med. Hej. Sig hej. Hej. Ja. Vi skal arbejde videre på vores... vi havde jo lavet... Vi fik en kylling i sidste episode. Og vi er i gang med... Det kan jeg ikke engang huske. Lige meget. Som sagt, selvfølgelig har jeg en gæst med. Og det er jeg glad for. Så jeg kan bare sidde og snakke. Thank you. Jeg er også meget glad for, at jeg er her. Ja. Det kan jeg sgu godt forstå. Tager lige den kigge bombe der. Det er jo Rasmus Hyllenkamp, vi snakker om, ikke? Ja, det er mig. Og jeg har faktisk set hele din Let's Play. Det er lidt sjovt. Ja. På en måde er han en lille fan. Men han er også min. Din body. Ej. Og vidste du faktisk godt, man kan hugge bladene uden at så får man æbler? Ja, det ved jeg godt. Det har man kun i lang tid, skulle det. Jamen, du kan få det, hvis du har set hele min Minecraft Let's Play, så burde du jo gerne have kunne se det. Ja. Jeg fik det fucking hurtigt. Der er en cheater, der spiller på den her server. Er det en cheater? Ja. Næsten ligesom Coolidge Brothers. Nej. Fuck you. Hey. Jeg ved ikke, hvor lang tid hvor lang tid har vi egentlig kendt hinanden? Vi har fandme kendt hinanden længe. Jeg tror lige siden vi var små. Ja. Ja. Det har vi nok sådan cirka. Ej, nok sådan 3-4 år, tror jeg. Eller mere, jeg ved det ikke rigtigt. Jeg ved ikke, hvor lang tid vi har kendt hinanden. Jeg har i hvert fald kendt hinanden længe. Ja, det har vi. Vi har bare ikke kunne snakke så meget sammen, fordi du ikke havde Skype. Nej. Det er Og så en dag spurgte jeg bare, om du havde Skype, så du nej. Og så oprettede du en. Ja. Og sådan fik han Skype. Og hvis Skype-navnet ligger nede i beskrivelsen, Nej. så skriv den i mit ej. Det skal du ikke gøre. Hvis du gør det, så hater jeg. Forever. Så skal jeg hate på haters komme. Ja. Hate på haters, Rasmus Hyllenkamps haters. En haters. Jo, der er så meget hate. Der er always hate. Ej, det er da helt... Hvordan kan han gøre det der? Jeg ved ikke, hvorfor jeg leger med døren, men du går i seng. Jeg skal ikke seng i ovnen. Rasmus, må jeg gerne give dig et mål for den her episode? Jamen, det må du gerne. Du skal bygge mere på den der undergrundstinghus, du er i gang med at lave. Det er også godt. Og ved du, der er også lige en ting til udfordring. Ja. Jeg skal lave en pickaxe. En pickaxe nu. Nej, men den bliver sådan her ødelagt. Og hvis jeg ikke ved det, så spiller jeg Counter-Strike Source. Ja. Ja. Yeah. Jeg synes egentlig, det er meget sjovt, at du ødelægger så mange blade, så der er bare sådan træ over det hele uden nogle blade. Ja. Og det jeg så tænkte mig i dag. Ja, det var så ligesom det han sagde. Ja, jeg vandt. Det er så bygge videre på det her. Men jeg tænker også, at vi skal ned og mine lidt. Ja, du kunne faktisk godt bruge noget iron. Ja, for jeg er kun sten og... Ja, virkelig det bedste materiale. Og sten. Og træ. Og kylling. Ja. Men jeg har fået bygget en sådan OKD lige nu. Ja, det er fint. Men jeg skal bygge meget mere. Det skal være kæmpe stort.
Jeg glæder mig til at se det, når det er, du er færdig. Faktisk har jeg ikke så meget træ igen. Så ser jeg få dig noget træ. Der er så meget. Ja, der er så meget, men... Sådan, det er det, jeg skal have med på turen. Shit, jeg fik et chok. Så kommer der bare sådan en, der skyder mig, så flyver jeg flere 100 meter ud af banen. Vi prøvede at optage en episode før, den gik ikke sådan... Ej, den skulle have gået noget bedre. Ja, men... Oh my god, der er en mega stor chick, der er en anden, der kan gøre os usynlig. Så sådan helt usynlig. What? Det er vigtigt at have noget træ med, det er derfor jeg lige hugget lidt. Så. Jeg havde nær glemt det. Og mine videoer blev se på iPad'en. Eller en telefon. Hvad var? Mine videoer. Jeg var der på dem. Det blev helst se på en iPad. Yeah. I skal ikke gøre den på fuld skærm på jeres computer. Lad være med det. Kun gør den sådan stor. Altså ikke fuld. Stor. Ikke fuld. Stor. Men Rasmus, kunne du overveje at gøre det i HD? Det kan jeg desværre ikke. Nå, hvorfor ikke? Det skal vi ikke snakke om nu. Det er rigtigt nok. Geronimo! Hvad sker der? Der er meget iron hernede. Så tag det! Jamen, jeg mener. What the fuck, det lagger! Jeg håber, det er en dansk søv, fordi jeg sagde altså lige det der højt. Jeg kunne høre en zombie. Men det er nok bare mig. Du kunne høre det ikke? Det er nok bare mig. Dårligt er, jeg er næsten den eneste på mit hold, og der var helt vildt mange på den her. Mm-hmm. Og der er en eller anden, og det er en anden mærkelig, som der hedder Fanta. For det er mine yndlings. Sodavand. Nej, det er ikke Fanta. Det er faktisk Kondi. Fuck! Fucking ninja, mand. For satan. Der er fucking ninja-skeletter her. What? Der er totalt... Fuck, der er zombie, mand. Fuck. Nej, jeg vil ikke. Skal vi lige dække af her? Tænker jeg kunne være en god idé. Det er virkelig snyd. Så snart der er den, der er usynlig, og så kan han ikke dø. Jeg lukker ud af serveren. Jeg gider ikke spille Counter-Strike. Jeg skal jo hugge noget cobblestone og få dækket det hul der, fordi de strømmer der også bare ud. Det holder. Hvad fik en bone? Så kan du få bone meal. Yes. Bone meal. Bone meal. Oh my god. Så nu kan det vist ikke komme op. Pjuha. Bum, nu kan det ikke komme op. Yay. Jeg har 9 stykker iron. Okay. Jeg vil også spille Minecraft 1,7,4. Yeah. Jeg har også lyst til at lave en let's play, men det gider jeg ikke, når der du sidder og optager det nu. Nej. Så er det måske lidt. Så er det lidt, ja. Jeg ved ikke, om jeg laver en hver dag, eller om jeg skal lave 2 i dag. Det får jeg bare lyst til. Ja. Yeah. Så laver jeg 2 i dag. Det bestemmer du. Helt selv. Jamen, det gør jeg. Det er da også i orden, at du gør det. Jeg er ligeglad. Så får jeg det bare med at se på i morgen. Ja. Og det er min yndlings. Så der vand. Du har fået den på hjernen, ikke? Måske. Måske, det har du. Måske. Det er ikke helt sikkert. Jeg kan ikke lide det her. Jeg kan ikke lide det. Fakler. Sæt. Jeg vil også spille survival. Sæt.
Hvad er der? Hvordan skal der komme så mange zombier? Det var da utroligt. Er der virkelig så mange? Ja, jeg skal hakke noget cobblestone, så dække det sted, hvor det kommer fra. Der kommer sygt mange zombier, altså der... Nu håber jeg ikke, 1, 2, 3, 4, 5. nu håber jeg altså ikke, min mikrofon er for høj i den her video. Jeg håber altså ikke, min mikrofon er for høj. Det er seriøst. Ja. Ej, det tror jeg ikke, det er. Seriøst. Okay. Så har jeg bare ødelagt min karriere. Du har ikke en karriere. Nej, det leger vi bare. Man kan ikke ødelægge noget, man ikke har. Så, nu har jeg 19 stykker iron. Hvad vil du så lave? Armor? Nej. Pis. Jeg ved ikke, om jeg snart skal til op af... Hvorfor er der kun... Chicken! Der er chicken! Det minder mig om i sidste episode, da det var, du sagde, die chicken, og så rammer du ikke. Det var så godt. Kom ikke! Der var beechwood over det hele. Nu skal jeg op af. Jeg har noget godt. Lige hakket noget kopstå. Det er altid en god ting. Det er altid lige godt at have noget kopstå ved hånden. Ja. Bogstaveligt tart. Wow. Jeg tror også lige, at jeg vil smadre nogle af de her blade, så jeg kan få nogle æbler. Mere iron. Jeg tror faktisk, jeg er til at slutte for i dag. Men jeg har lige et lille spørgsmål. Jamen, Har du egentlig fået svar på de andre spørgsmål, du har stillet i dine andre videoer? Jeg har ikke været inde og kigge. Nå. Det er heller ikke. Jeg tror, vi siger hej hej. Hej hej. Hej hej.